Velkommen til denne video om hvordan jeg opretter en faktura i Microsoft Dynamics C5 2014. Formålet med denne video er at vise hvordan jeg kan oprette en fakturaklade fra forskellige steder, oprette en kunde ud fra en skabelon eller vælge fra en liste af eksisterende kunder, gennemgå felterne på fakturaen, bogføre fakturaen og udskrive den eller gemme den som PDF. Vi tager udgangspunkt i Microsoft Dynamics C5 2014's webinterface. Hvis jeg vil oprette en ny salgsfaktura, kan jeg gå under Åbne salgsfakturer og vælge Ny. Jeg kunne også være gået direkte på rollecentret, vælge Ny faktura. Og den tredje mulighed, det er, at jeg fra kunden går ind og vælger en kunde og ny faktura. I og med at jeg vælger det fra kunden, så bliver kundenavnet automatisk indsat. Jeg vælger at gå på rollecentret nu. Salgsfaktura. Nu skriver jeg så et kundenavn. Hvis jeg nu skriver et eksisterende kundenavn, kontor, så vil den gå ind og tage alle de, som hedder noget med kontor, og vise mig dem. Havde jeg skrevet kontorcentralen, havde den bare valgt kontorcentralen direkte. Hvis jeg havde ønsket at gå ind og filtrere, kunne jeg gå ind i navn, filter, Raoul, måske lidt mere, Raoul, og så en stjerne bagefter. Det betyder, at den skal starte med Raoul. Vælger nummer 20.000. Nu spørger den, om jeg vil ændre. Det vil jeg gerne. Nu har jeg så fået en faktura til Raoul Møbler. Hvis jeg havde valgt en kunde, som ikke eksisterede i forvejen, min kunde skal staves lidt pænere, sådan. Så siger den kan den ikke finde. Vil du oprette et nyt kundekort for min kunde? Så er jeg til. Så viser den en række skabeloner. Jeg går ind og vælger Debitor Danmark, som er danske moms kunder. Herunder går jeg så ind og sætter adressen ind. Jeg kan gå ind og vælge København K, og vi der, telefonnummer, kontakt osv. osv. I og med at jeg valgte en skabelon, så har jeg samtidig fået bogføringsgrupper, jeg har fået en sprogkode, og jeg har fået betalingsbetingelser. Hvis der er nogle ting, der skal ændres, så kan jeg gøre det nu, og så kan jeg trykke OK. Nu er jeg tilbage på salgsfakturen til min kunde. Til højre her kan jeg se, hvis min kunde er en offentlig, så har jeg indsat et EAN-nummer på kunden. Og i det tilfælde, så skal jeg så give et eksternt bilagsnummer, men den kan også bruges til rekvisitionsnummer for eksempel. Den offentlige kunde skal også have en betalingskanal. Det behøver vi ikke i det her tilfælde. Klikker jeg på fakturadetaljer, kan jeg gå ind og se, hvilken valutakode. Jeg går ind og se, hvilken afsendelsesdato, det vil sige, hvilken dato den skal afsendes fra årslager. Hvilken momsvirksomhedsbogføringsgruppe der er. Betalingsbetingelse, og i alle tilfælde kan jeg gå ind og ændre det, hvis jeg ønsker, at de skal være anderledes. Betalingsform. Hvordan forventer vi at modtage pengene? Transaktionsart er til intrastat. Så kan vi vælge at se på leveringsadressen. Kommer der så en ny, vi kan så lige tage fakturadetaljerne bort. Så kan vi se en adressekode. Hvis det har været en eksisterende kunde,
så kunne vi have haft oprettet forskellige leveringsadresser på kunden. Det er det ikke, det er en ny kunde. Hvis kunden ønsker at få varerne leveret til et andet sted, kan vi gå ind og taste her i navn, adresse osv. Hvis fakturaen skal sendes til en anden kunde end den, der skal modtage varen, det kunne være noget kædehandel, så kan man gå ind og vælge en faktureres til kunde her. Det er så den kunde, der vil komme på fakturaen, hvorimod det her det vil blive den kunde, som får varen. Fjerner leveringsadresserne igen. Vi kan lige kigge på de her. Bilagsdatoen, det er den dato, som bilaget får, og det er den dato, som er grundlag for forfaldsdatoberegningen. Bogføringsdatoen, det er den dato, den bliver bogført i systemet. Og forfaldsdato, det er, hvornår den skal betales. Kør længere ned. Her har vi varen. Vi går ind og vælger en vare. Har vi der. 10 stykker. Hvis vi ønsker at lægge en bemærkning på fakturaen, kan vi gå ind under, uden at skrive et varenummer. Så kan vi skrive en bemærkning her. Sådan. Nu kan vi så se hernede i bunden, vi kan lige se heroppe, vi har antal styk, enhedskode, hvis der er flere forskellige enheder på varen, så vil vi kunne se dem her, hvis de bliver solgt i bokse eller i paller. Enhedsprisen, den kan vi gå ind og rette, hvis vi skulle have lyst til det. Vi kunne også gå ind og give linjerabat, også selvom der ikke er defineret noget på kunden som standard. Nu kan vi så se totalen 35.991 plus moms. Se om der er et fakturarabatbeløb. Når vi så er færdige, så kan vi så vælge at bogføre den. Vi kan vælge at bogføre og udskrive den. Havde det været en offentlig kunde, kunne vi vælge at bogføre den og gemme den i OIO-UBL-format og overføre den til det offentlige. Eller vi kan vælge at bogføre og gemme den som PDF-dokument. Jeg vælger at bogføre den. Skal den bogføres? Ja tak. Den er blevet bogført. Flyttet til listen bogført salgsfakturer. Vil du åbne? Ja tak. Herindefra der kan jeg så også udskrive den. Den er der. Eller jeg kan vælge at gå ind og vælge gemme den som PDF. Gem som. Det kan vi så lige gå ind og se. Står her. Det er så PDF-dokumentet. Lige for at opsummere. Vi var inde og oprette en fakturaklade fra 3 forskellige steder. Vi oprettede en ny kunde ud fra en skabelon. Vi var også inde og vælge fra en liste af eksisterende kunder. Vi gennemgik felterne på fakturahoved og linje. Vi bogførte fakturaen, udskrev fakturaen og gemte den som PDF. Tak for nu.